Danske virksomheder og universiteter klarer sig virkelig godt, når det gælder om at få del i militære opgaver i EU. Ja, det er ikke noget, jeg siger til forsvar for forsvarsforbeholdet. Nej, det er noget, Forsvarsministeriet selv mener. Man hører ellers ofte, at hvis ikke Danmark er med ved bordet, ja, så får vi meget svært ved at byde ind på forsvarsopgaver i EU. Men ud af de 26 projekter, som EU's Europæiske Forsvarsfond udbød til medlemslandene sidste år, var Danmark med i de 11. Danske firmaer og Aarhus Universitet har tilsammen fået 600 millioner kroner til at forske i kunstig intelligens, undervandsteknologi og radarløsninger. Så forbehold eller ej, danske virksomheder kan åbenbart sagtens få ordre i EU. Og så er der breaking news. Vi hører altså ja-partierne meget ofte sige, at Danmark skal med i EU's forsvarspolitik, fordi så bliver det hele meget billigere. Men nu viser det sig, at østeuropæerne, ja, de vil altså helst bruge deres penge på amerikanske og britiske våben. I EU skal man ikke længere regne med Øst- og Centraleuropa som marked for franske og tyske våben. Det skriver i hvert fald forsvarsekspert Mikkel Vedby Rasmussen i Weekendavisen. Vi hører altså og ellers ofte, at der er penge at spare, også for Danmark, hvis alle EU-landene køber våben og materiel i samlet flok. Helst franske og tyske, naturligvis. Og derfor så skal vi afskaffe forsvarsforbeholdet. Ja, sådan lyder påstanden i hvert fald. Men ifølge Mikkel Vedby Rasmussen, der har Polen og andre lande med nogle af de største militærbudgetter i NATO valgt at satse på våbenkøb i USA og Storbritannien. Grunden er, at Polen og andre frontlinjestater mod øst har sendt deres sovjetisk producerede kampvogne, kampfly og artilleri fra Warszawa-paktens tid til Ukraine, hvor de øvrigt gør god gavn. Til erstatning der modtager de britiske og amerikanske kampvogne og andet materiel, som lever op til NATO's moderne standarder. Ifølge Mikkel Vedby Rasmussen har de østeuropæiske lande set, hvem der bidrager til deres egentlige militære forsvar. Og derfor vil deres militære indkøb i fremtiden bygge oven på det materiel, som nu strømmer ind fra USA. Med andre ord er der ikke mange argumenter tilbage for at afskaffe forsvarsforbeholdet. Tværtimod, det går ufattelig godt.